Godt være, at han kommer susen der, så. Erling fra Randers har haft udstillingsduer i mere end et halvt århundrede. Gennem hele året forbereder han duerne til udstillingerne. I dag er det fjerne, der står for skud. Det er det, man kalder svingfjer eller slagfjer, og dem skal der være 10 af, for at duen den er korrekt. Halen her, der skal være 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så der er den også godkendt på det punkt. Erling er perfektionist og går meget op i, at hans duer lever op til dommernes krav. Her i nakken, der er den jo noget hvid. Og det må den ikke være. Nu skal man så passe på, man skal jo ikke tage nogen sort med. Og så fødderne på duerne skal nusses om i dag. Der er det en rigtig god idé at lige smøre benene, eller fødderne, med vaseline. Fordi så sker der det, at så vil de få en rigtig rød farve. Og det ser jo flot ud, når den står på udstillingen. Der er ikke nogen, der kan få 100 point, fordi der er ikke noget, der er fejlfri. De er jo et levende dyr, ikke? Så 97, det er guldmedalje. Godt nok har samlingen af pokaler og rosetter hoppet sig op, men faktisk handler det ikke om gaver og pengepræmier for Erling og de andre dueentusiaster. Der er det netop det der med æren, og vi kan drille hinanden lidt med, der kan du bare se, det er jo mine duer, der er jo de bedste, ikke? Fjerne er tjekket og talt, så nu er duerne et skridt tættere på at være klar til udstilling.